Og jeg siger i stedet for før mine foredrag, mit navn er Ole Orakelsen, og jeg har svar på alle spørgsmål. Men lad os nu lige se, der er nogen, der siger, at hovmodet står for fald. Det kan også godt være, at der var nogen af jer, som har lyst til lige at dele en lille oplevelse fra livets direkte tale, hvis I har et godt eksempel. Og I må jo altså spørge til alle mulige emner inden for Martinus verdensbillede. Det glæder mig, at der ikke er nogen spørgsmål. Det må være forklaret rigtig godt. Ja. Jeg undrer mig over noget lidt mere sådan teknisk. Ja. Med altså den kødende plante. Ja. Siger han, at den er udviklet. Altså det er en, ligesom en overgang til dyreriget. Ja. Fordi så tænker jeg på, hvad har den så spist indtil der var dyr? Ja. Der var kød. Ja. Ja. Det er altså sådan lidt teknisk spørgsmål, og det drejer sig om overgangsstadiet mellem planten og den kødædende. Altså, mellem planten og dyr, der er en kødædende plante, fordi at hvis det bare var planter, og det ikke var noget insekter at spise, hvordan kan man så komme i gang med at være kødædende? Ja, dertil vil jeg så svare, at på vores planet i dag, der er der insekter. Men nu skal jeg sige, altså man har jo en individuel udviklingsbane, ikke? Og det er jo klart, at man får gradvist flyttet sin bevidsthed mere og mere og mere ind på det fysiske plan. Det allerførste, mineralerne får et krop på det fysiske plan, ikke? Og så når man så begynder at blive plante, så kan man begynde at ane ting på det fysiske, ane behag og ane ubehag. Planterne reagerer noget på fysiske stimuli. De kan mærke lys og mørke, men de kan ikke se, ligesom vi kan. Og han siger, at planterne de kan ane, hvad der foregår på de fysiske plan. De kan ikke se billeder, men dyr de har fået deres dagsbevidsthed flyttet ind på de fysiske plan. De kan nu opleve dagsbevidst på de fysiske plan. De kan føle reelt smerte og velvære på de fysiske plan. Så den udvikling skal vi alle sammen igennem. Og det vil så sige, at på et eller andet tidspunkt, så bliver planterne så følsomme, at de reagerer meget stærkt på fysiske stimuli. Nu er Martinus jo ikke gået ind i botanikken, men jeg synes jo nogle gange, det er interessant med en mimose, eller sådan, bare man rører en plante, så kommer der, så falder bladene sammen. Og det kommer en meget pludselig reaktion på en relativt enkel fysisk stimuli, ikke? Så det er ligesom om, at den reagerer mere bevidst på stimuli. Så på det individuelle plan, så skal man gå den vej, ikke? Men det er rigtigt nok, at de kødædende planter, ikke sandt, som har udviklet sig den vej, ikke? De må have groet på en planet, hvor der er insekter i forvejen. Altså der er jo, ligesom der er 6 milliarder mennesker, så er det også her i vores nærområde 6 milliarder kloder. Og man kan inkarnere, altså vi mennesker, her, vi har måske fulgt den her klode et stykke tid, men der er også kommet 1, 2, 3, 4, 5, 6 milliarder mennesker mere, så man kan godt inkarnere, altså når man er død, så er det jo ikke, fordi at det går ikke noget, det er langt til en planet, fordi den åndelige verden spiller afstand ikke nogen. Så svaret er på det der med de kødende planter, det må simpelthen bare være, at selv den dag i dag, kan der være nogle planter, som på denne klode er ved at lære at blive kødædende. Så det kan man godt lære, hvis man er på en, altså i sin individuelle bane, ikke? Men du har fuldstændig ret i, at hvis man starter fra scratch med en planet, nu er der kun planter, så er det svært at komme over det trin der. Ja, altså, jeg har jo skrevet en hel bog om det der. Nu kan jeg snart ikke lade være med at tage den frem. Eller ellers så kunne jeg jo måske sige, at du kunne låne den på biblioteket. Den hedder Martinus, Darwin og intelligent design. Og Darwin går jo meget stærkt ind for, at der er en kontinueret, gradvis udvikling. Hver gang der opstår en mutation, som giver en overlevelsesfordel i kampen for tilværelsen, så kan den blive givet videre til næste generation, ikke? Og så intelligent design spiller lidt an til et lidt mere religiøst syn på det. Altså, før havde man jo så nogen, der hed kreationister. Gud har skabt elefanter, giraffer, og løver, og planter og dyr fuldstændig færdige i den form. Det passer ikke, at mennesker har udviklet sig fra aberne osv. De går imod den gradvise udvikling, ikke? Og så kan man sige, at Martinus mener, Darwin har ret i, at al udvikling er gradvis. Men de har ret i, at der er også et intelligent design bag ved udviklingen. Så Martinus mener altså, at alle planteformer, alle dyreformer, de er planlagte, de er designet, de er udtænkt på det åndelige plan. Og det lyder måske meget utroligt, men Martinus siger faktisk, at alle vores organer
har engang været maskiner. I en fjern fortid på en fjern planet. For eksempel gør han gældende, at øjet er et af vores ældste organer. Det er et kamera, som er blevet bagt ind i kød og blod. Altså det er jo faktisk ret fantastisk, hvordan det kan adaptere lysfølsomheder med at stille skarpt og så videre. Det er sådan et helt automatisk kamera, ikke? Men i grundprincippet, så har vi jo en linse, altså en billedhinde, ligesom i et fotografiapparat, ikke? Man kan også sige, at vores nyrer, jamen det er jo et fantastisk filtreringsanlæg. Jeg så jo for øvrigt lige lidt i fjernsynet om Thise, der laver økologisk mælk. De laver sådan en islandsk yoghurt, det hedder Skyr, som er sådan noget. Og der har de sådan noget med osmotisk tryk, hvordan man kan presse noget valle ud igennem ved osmose. Altså nogle, det er jo sådan, de er eksperter i sådan et filtreringsanlæg, ikke? Jamen sådan noget vil også kunne base ind i nyrer. Og sådan mener man, altså hjertet, det er jo også en eller anden slags pumpeanlæg. Det lyder måske fantastisk, men Martinus mener så også, at når vi mennesker, som gør så mange opfindelser her, til sin tid kommer ind i spiralkredsløbets åndelige verdener, så kan vi også være med til at arbejde på et nyt intelligent design, som gør, at det kan indbages i kød og blod. Personligt så er jeg biokemiker, og man kan sige, at biokemi, det er cellens kemi. Og det er jo fabelagtigt. Jeg ved godt, de er meget dygtige ude på Lundbeck og Benson og Novo Nordisk, og de har højt uddannet videnskabsmænd til at lave de mest fantastiske præparater og produkter. Men det er et rene vand ved siden af, hvad én celle kan lave. Den kan lave tusindvis af geniale formler osv. Og der mener Martinus også, at der ligger så meget design bag ved det. Og så er det så altså, at al den her viden og al den her forståelse, det bliver altså koncentreret i noget, Martinus kalder for talentkerner. Altså der er nogle mikrokosmiske strukturer. Man kan sige, det begynder næsten at minde om det, vi har på computer og nanoteknologi, at der kan læres en utrolig masse information i nogle mikrokosmiske strukturer. Og Martinus siger, at hver gang et menneske har trænet og øvet sig, så bliver der dannet sådan et super mikrokosmisk organ, som han kalder for en talentkerne, hvor al den der viden, den bliver lagret. Og så er det så klart, at altså det primære i hele Martinus udviklingslære, det er jo altså de her akkumulationer af viden og idéer. At det findes altså i en mikrokosmisk struktur, som han kalder en talentkerne, og den åndelige verden er også en elektrisk magnetisk verden, ikke? Og så er det så altså, hvordan det kan sættes i værk på det fysiske plan. Nu taler man om, at livet er opstået ved en tilfældighed, ikke? Men altså, der er mange af mine kollegaer og biokemikere, sådan noget, som vil gå med til, at de kan ikke forklare, hvordan livet opstår ved en tilfældighed. For bare altså et enzym kan bestå af 100 op til 2000 aminosyre. De skal sidde præcis i den rigtige rækkefølge, ikke? Og der kræves jo blandt andet sådan nogle DNA-syntetaser. Hvis liv skal kunne fungere, så skal DNA-molekylerne jo kunne dele sig. Men så skal der også dannes DNA-molekyler med en kæmpe stor informationsmængde. Der skal også laves nogle meget højt udviklede fedtmolekyler for at kunne lave de her cellemembraner. Og det er jo slet ikke til at forstå, hvordan molekyler kan blive så specifikke uden der liv, altså bare ved tilfældigheder, så er det næsten helt udelukket. Så man har lidt svært ved det. Men Martinus mener jo altså, at den åndelige verden, den elektriske verden, har en umålig kontrol over den fysiske verden. Jeg har også tit gået og tænkt på, det der mærkelige, jeg stadigvæk er i live. Kan det ikke nemt ske en fejl, så jeg dør? Eller det der mærkelige? Men altså, det er bare ligesom, jeg skal mere og mere prøve at vende mig til, altså, at ånden eller bevidstheden har en umådelig kontrol over det fysiske, ikke? Og det, vi bliver ved og ved med at være levende, jamen det er altså fordi, at der er en åndelig struktur, der styrer det hele, ikke? Og så har jeg så prøvet i den der bog at gå lidt ind på, og det bliver så lidt mine egne spekulationer. Men går man ned i arveanlægene, så går man ind i generne og kromosomerne og molekylernes verden, og det er jo trods alt også en magnetisk elektrisk verden. Og den åndelige verden er også en elektrisk magnetisk verden. Og min tese i den bog, det er jo altså, det er sådan lidt hypotetisk, men altså, at disse talentkerner, dels er viden fra visdomsriget, og dels er tidligere optrænede funktioner, de udgør en elektrisk struktur, som er i stand til at blive tiltrukket eller frastødt af det arvemateriale, som kan bruges. Derfor kan man sige, at man vælger faktisk sine egne forældre af automatisk vej, ikke fordi man sidder og bladrer et forældrekatalog, egnet, uegnet, måske egnet. Jeg kan også lige fortælle, at mine forældre blev interesseret i Martinus, der er jo 6 år gammel.
Og de ikke underviste mig, og de ikke hjernevaskede mig. Men de underviste mig lidt en gang imellem. Og som barn kunne jeg blive vanvittig hissig. Nu kan jeg bare blive gal i hovedet, men dengang jeg blev helt balstyrisk hissig. Og så sagde de så, fordi jeg er jo gal på dem, så sagde de, du kunne bare have valgt nogle andre forældre. Og så blev jeg simpelthen dobbelt så hissig, for det var da det mest åndssvage, man kunne sige. Men altså, man vælger ikke forældre ud fra sådan et katalog, men ud fra alt det, jeg har syslet med i min evige fortid. Jeg er jo summen af min evige fortid. Der har jeg fået en vis struktur, og især al den erfaring, jeg har fået, den er jo nedgemt i nogen. Ja, ligesom man kan lære på en harddisk, eller det, der nedgemt en viden og nogle talenter, nogle evner, en information. Og eftersom det også er en elektrisk magnetisk struktur, så bliver den tiltrukket til de. Hvis man siger, at jeg har 5 talenter her på det åndelige plan, og der er 5 fysiske talenter i arvematerialet, så bliver jeg tiltrukket til det. Hvis jeg har 5 talenter, og der kun er 2 i arvematerialet, så passer det ikke. Men hvis jeg har ødelagt 3 talenter, og der er også 3 talenter, der er ødelagt der, så passer pengene, så det er tale om en tiltrækning og en frastødning. Men jeg ved det ikke, men jeg kunne forestille mig, det er så, jeg nævner bare muligheden, at bevidsthedsstruktur kan være med til at fremkalde de ønskede mutationer. Men det er jo sådan en hypotese, jeg har. Jeg har ikke haft de der åndelige oplevelser, men når jeg dør og kommer ind i visdomsriget, så skal jeg undersøge det. Når jeg kommer på gæstophold i den åndelige verden, så vil jeg altså have rede på om. Men ellers så vil jeg sige, at altså, talentkernerne kan i hvert fald vælge de rigtige mutationer. Og måske kan de ligefrem være med til at fremkalde. Fordi når man har en idé og en plan, så er det jo ligesom en bevidsthedsmæssig struktur, en intelligensmæssig struktur, som kan være med til at påføre. Martinus har i artikelsamling 1 været lidt inde på problemet. Jeg kan ikke huske, hvad artiklen hedder, men det er artikel nummer 20, stykke 1 og 2. Det er lige de 2 først. Der skriver han så om, hvordan jordkloden begynder at blive til en jordklode. Det er jo så en glødende kugle, og der er nogle giftige dampe og så videre, og der kan jo ikke noget leve noget liv i de der svovlpøler, det er varmt, og der er ikke det ilt, og der er ikke det rene vand og alt sådan noget. Men der går han altså gældende, at den klode har nogle automatfunktioner fra tidligere inkarnationer som klode. Og kloden sætter altså nogle af de der automatfunktioner, C-funktioner i gang, som gør, at vandet bliver renset, og det bliver rent, som gør, at der kommer ilt og så videre. Der går han altså gældende, at allerede der er der nogle bevidsthedsmæssige kræfter, som arbejder på, at jordkloden, men som jeg også lidt nævnte i foredraget, der er enorme bevidsthedsmæssige kræfter bag udviklingen af sådan en glødende ildkugle. Det er da også et mirakel, det er da et eventyr. Hvordan kan sådan en glødende ildkugle blive til sådan en smuk, grøn planet med alle de her dejlige scenerier? Jamen, det er også, hvis du ser et vidunderligt maleri. Jamen det har da også taget lang tid at få den genialitet at lave det. Martinus forener intelligent design-teorien og Darwin-teorien ved at sige, enhver skabelse, den er jo bevidst, men den går jo igen med en lang række trin. Så altså enhver skabeproces foregår gradvis, men der er en bevidsthed bagved det. Men så er det bare, de darwinisterne vil overhovedet ikke høre tale om, at der er en plan med udviklingen, at der er et formål, at der er en mening med det. Og de andre, de siger, at det er en mening, det er et formål, men de vil ikke gå med til, at den er blevet skabt ved en gradvis proces. Men der findes ikke en eneste skabelse, som ikke er skabt ved en gradvis proces. Stolen, vinduet, dørhåndtaget, billederne, dyrene, planterne, mennesker, det er alt sammen skabt ved gradvise processer. Så der har Darwin ret, ikke? Men det er ikke totalt bevidstløst og tilfældigt. Altså, bevidstheden har en umådelig kraft over kroppen. Og jeg sad lige og snakkede med dig derude om den der 5. symbolbog, som blev udgivet for 3 år siden. Den handler om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og Martinus behandler selvfølgelig lige noget med, hvis man tager alkohol og droger, narkotisk og ryger og så videre, så kan man ødelægge sit helbred på den. Men det, at man gør det, skyldes jo selvfølgelig en psykisk uligevægt. Men resten af bogen handler udelukkende om, hvordan vores tanker virker ind på organerne. Og kontenten i hele den bog, det er simpelthen, årsagen til alle sygdomme er tankefejl. Nu kan man jo måle i dag, at vi har alfa-bølger og beta, eller vi har forskellige hjernebølger. Alt efter frekvensen, så deler man hjernebølgerne i alfa, beta, gamma, delta bølger. Altså, forskellige tanker har forskellige bølgelængde. Men der er også en bioelektricitet. Alle planter har elektricitet over cellemembranen. Alle dyr har det. Vi mennesker har det. Vi mennesker har forskellige vibrationer. Vi er på forskellige bølgelængde. Og så siger Martinus, jamen organerne er levende væsener. Hvert organ har sin vibration. Jamen hver tanke har også sin vibration. Så Martinus argumenterer for,
at så er der bestemte tanker, der virker ind på bestemte organer. Fordi de tanker har den bølgelængde, så virker det ind på det organ, og de tanker. Og så kan det være, at man får ondt i knæet, så kan det være, at man får ondt i hjertet, man får ondt i nyrerne. Men Martinus mener, i den sidste ende, så er det altså forkerte tanker, der gør, at det ikke fungerer så godt. Og han mener altså, ved at lære at tænke på den rigtige måde, kan man helbrede sig selv. Men han mener også, at Jesus eller sådan nogle healer, eller at lige så vel som ens egne tanker kan sætte tingene på plads, så kan det altså faktisk også godt forekomme, at Jesus kan komme og sætte tingene på plads inde i mig. Men hvis jeg så fortsætter med at lave den fejl, der er fremkaldt sygdommen, så vil jeg jo blive syg igen. Det er jo vidunderligt, at der er læger og healer, som kan helbrede en, og man kan blive befriet fra det. Og så kommer sygdommen måske på et senere tidspunkt, hvor man bedre kan tage det. Men det drejer sig om, det er at lære at begynde selv at tænke rigtigt. Men den bog handler altså i den grad om, hvordan tankerne virker ind på kroppen og virker ind på det fysiske. Men altså, Martinus, han skulle ikke løse sådanne tekniske, biologiske, biokemiske problemer, fordi hans værk er i den grad en morallærer. Og nogle gange, når folk kom med sådan nogle spørgsmål, løb for langt ud, så kom Martinus med et modspørgsmål. Hvad har det med moral at gøre? Så kunne man godt forstå, nu skulle man ikke plage ham mere. Fordi altså, Martinus er et moralsk geni, og det han skriver om, det er, hvad er rigtigt, hvad er forkert, hvad er kærligt og hvad er ukærligt. Og på en måde er Martinus' verdensbillede og kosmologi så engelsk, at det eneste, det drejer sig om, det er faktisk bare at være god og kærlig. Ja, jeg tror, vi hopper over til den næste, ellers så... Ja. Ja. Ja, selvfølgelig er der noget, der er bevidst, og noget, der er ubevidst. Men Martinus sagde jo... Jo, der er mange forskellige eksempler på, hvordan man kan blive bevidst i ting og ubevidst. En af de ting... Ja. Jo, altså Martinus, nu har jeg været så meget inde på det der med mineralriget og planteriget. Startkapitalen i planteriget og dyreriget, det er instinkt, og instinkt er automatfunktion, og de er ubevidst i det. Så det vil så sige, at altså, planterne lever næsten ubevidst. Og jeg har lige været ved at se på en tekst, hvor Martinus taler om, jeg kunne næsten gå ned og pege på de symboler nede, det er stjernefelt nummer 6, men det er nu bare en detalje, men han taler om, at der opstår hos os mennesker en bevidsthed om jeg og det. Vi kan skelne mellem os og det. Mig og jer og mig og stjernerne osv. Men han siger, det er dyrene ikke. De rækker ud efter det, de tager det, de snupper det. De har ikke den tanke. Ja, okay, sådan. Og sådan er det måske også med små børn, hvis en lille barn eller en baby vil have mælk fra moren af osv. og skrige og vil have det. De tænker slet ikke på, at... De er næsten omnipotente. De tror, det hele tilhører dem. De er ligesom ikke, altså de tror, moren hører til dem og bare skal lyde ordre der. De er slet ikke kommet ind i den proces med at blive bevidst i det. Så det er en, så det er jo egentlig foregår den store transformation af det levende væsen fra dyrerige til menneskerige. Det er fra at vi er styret af instinkt og automatik, skal vi blive selvstændigt tænkende, reflekterende væsener. Og nu er vi lige midt imellem. Nogle gange kan vi klare os på vores instinkter, men tit så er instinkterne degenereret. Vi kan ikke udvælge den sunde mad, den sunde drik, og nu skal vi til at studere sundhed og studere bøger og sådan noget. Altså, så vi kan ikke... Simpelthen køer og hester og får på en græsmark, de kan instinktivt vælge den sunde mad. Det er indbygget automatisk. Men det, vi er kommet forbi, det kan vi ikke mere. Så skal vi til at tænke os om og... Men Martinus siger jo så også, blandt andet også om meningen med hans værk, det er ikke, vi skal ikke tro på, hvad han siger, vi skal ikke følge ham. Vi skal lære at forstå, hvordan livet fungerer, fordi slutmålet er, at vi skal blive selvstændigt tænkende levende væsener. Og Martinus mener, at den udvikling, der nu ligger foran menneskeheden, det består i, at menneskene selv skal forstå og blive bevidst i det hele. Vi skal ikke blive ved med at følge Buddha og Mohammed og Jesus, altså at forfølge personer. Nu skal vi til at blive selvstændigt tænkende. Og der er så egentlig, at Martinus' livsbog, det er en håndbog i at iagttage livet. Man skal kunne se. Martinus siger, at livet har de her de principper, de her de lov, og der kan I se det. Dengang jeg læste botanik, så havde vi sådan en bog, der hed Rostrups Grønne Flora. Og jeg kalder det en håndbog i at iagttage Danmarks 600 vilde planter. Går du ud i IKEA'et her i marts, så kan du se det og det, og går du i skoven, kan du se det og det. Men det er jo en vældig støtte.
at have inddelt det i familier og slægter og arter systematiseret. Tænk, hvilken fantastisk bog. Hvis jeg selv skulle finde ud af det, så skulle jeg være geni ligesom Linné og lave hele systematikken. Og sådan har Martinus lavet en systematik over livet, som gør, at vi kan lære livslovene ved, at han viser, hvor man kan iagttage det. Så det er et aspekt af det, der du kalder. Men det er også noget andet. Jamen altså, hvis nu man gør noget ondt mod et menneske, nogle gange så ved man, at det er ondt, og nogle gange er man ubevidst i det. Men nogle gange så virker tingene altså bare, som de virker. Han bruger det der eksempel med en ovn, som er glødende varm, eller en kakkelovn, den er varm. Så lægger man hånden på den, fordi man tror, den er kold, så brænder man sig. Men hvis man også lægger på den, selv man ved, den er varm, man brænder sig i begge tilfælde. Så der er altså også nogle love, som gælder, uanset om man ved det eller ej. Han bruger også lidt sjovt nogle gange. Hvis nu man vil have sukker i sin te, og så ved en fejltagelse kommer man til at tage salt. Men det hjælper altså ikke noget, at man troede, det var sukker. Fordi salt virker som salt. Og sådan vil jeg også sige nogle gange, altså skæbnemæssigt set, hvis man gør altså et drab eller et eller andet, jamen altså så kommer de tilbage. Men selvfølgelig handler det jo også om den intention, man har bag ved det, man gør, ikke sandt? Og hvis man har en helt forkert intention, så skal man nok blive belært om, at den intention er forkert, ikke? Men jeg ved ikke, der kan være sådan forskellige ting af det, men jo, vi er inde jo, kan man sige, i en kolossal bevidsthedsgørelse. Og han siger jo også, at det kulminerer med, at vi får kosmisk bevidsthed. Vi bliver bevidst i universets bevidsthed. Vi bliver Guds bevidsthed. Vi bliver bevidst i det hele, så man kan jo sige. Han mener, at vi bliver fuldkomne mennesker om 3.000 år. Det er jo en enorm bevidstgørelse, vi er inde i nu. Altså, vi bliver bevidst i en hel masse ting, som vi ikke var bevidst i før. Og længere frem i udviklingen, så kan vi lade os styre af vores humanitet, vores kærlighed og vores forståelse af livslovene. Men nu er vi en såret flygtning imellem to riger. Altså, vi kan ikke leve på vores instinkter mere, ligesom dyrene gør. Men vi er ikke kloge og moralske nok til at skabe det ideelle samfund. Vi laver jo verdenskrig og bomber og alt muligt. Så vi er sådan lige midt imellem. Vi er sådan lidt af en farlig cocktail. Altså, vi er et dyr med en højere bevidsthed. Altså, nogle gange så er det egoistiske, der slår igennem. Men så kan vi også lave missiler, robotter, og droner og bomber og så videre. Så derfor kan de dyrske nogle gange få en forstærkelse, en forstærkning. Og det ser ud til, at det er meget værre end det egentlig er, fordi man kan godt gøre det, fordi man har de der dyrske sider i sig. Og der er det jo så altså, at ved at gøre fejl, ved at handle egoistisk, så kommer virkningen tilbage. Og så bliver man bevidstgjort i det. Han siger om intelligensen, den kan man studere sig til. Men følelsen kan man ikke studere sig til. Man kan ikke studere sig til at blive kærlig og human på universitetet. Det kan man ikke. Hvis det virker, så er det altså fordi, man selv havde nogle anlæg for det i forvejen. Så kan man, altså man er modtagelig for undervisning, hvis man har nogle erfaringer, der grænser op til det. Men følelser skal føles. Og så er det jo bare med at gøre så mange fejl som muligt, så kommer man hurtigere frem i udviklingen. Der var en medarbejder, der engang spurgte Martinus, hvad kan jeg gøre for at blive højere udviklet? Han måske godt humør den dag, så sagde han, du skal bare gå ud og gøre en masse fejl. Ja. Ja. Det er bare sådan en relation til det, du siger, med fejl og med... Ja. Altså, Martinus kosmologi, det er jo sådan meget, synes jeg, meget sådan intelligens. Ja, ja. Man kan lære mange ting. Så ja. Jeg havde en kosmisk bevidsthed, eller en kosmisk oplevelse for 10 år siden, med modsat fortsat. Ja, ja. Det vil sige, at lige pludselig kunne jeg ikke læse Martinus mere. Nej. Jeg var fuldstændig lukket. Ja, ja. Men samtidig så oplever jeg det også som et tegn på, at det er ikke det, jeg skal mere. Nej. For Martinus har jo sagt, og det jeg fik ja. Lært det, ja. Du tager det ud at bruge, jeg vidste ja. Det bare ikke. Ja. Jeg skulle noget andet, jeg kunne ja. Så have noget stress og ja. Ting, så jeg skulle en anden vej. Ja. Jo, det er interessant, også, ja. Altså, jeg er jo selvfølgelig ked af, at nu forstår jeg ikke, at klapper af, også nej. Nej. Altså, jeg ja. Virkelig blev det, som om man jeg kunne have læst matematik, og pludselig så kan jeg ja. Matematik. Nej. Virkelig en højst besøgende. Jeg har sådan lige et par associationer, som jeg måske må supplere med. Ikke? Jamen, altså det handler lidt om de der grundenergi, om intelligens og følelse og intuition. Og der var engang en dame, som sagde til Martinus efter et foredrag, det er mærkeligt, Martinus, når du holder foredrag, så forstår jeg det hele. Men bagefter, så kan jeg ikke forklare, hvad det var, du sagde, og jeg kan ikke gengive det, men jeg forstod det hele, da du sagde det. Ja, men altså, så siger man, altså så er det jo altså, fordi hun intuitivt under foredraget kunne føle, jamen det er rigtigt, sådan er det.
Men så sagde Martinus så for at trøste hende, men det er gået ind i din bevidsthed. Så det dukker op igen. Altså selvom hun ikke lige kunne gengive det og referere det videre. Så i min personlige fremstilling, altså, så tror jeg godt, jeg kan sige, at min intelligens side er mere udviklet end min følelsesmæssige side. Og derfor kan mine foredrag måske godt få en slagside af, at jeg måske lægger mere vægt på de der logiske forklaringer, ikke? Men jeg vil sige, at Martinus, når man går ind på hele det humane område, det følelsesmæssige, det kærlighed og også guddomssiden, ikke? Så bliver det altså også meget følelsesrigt. Nu har jeg lige set arbejde med nogle symboler, der skal komme i den her kommende symbolbog, ikke? Og der har jeg lagt mærke til, på to af symbolerne, der har Martinus tegnet nogle religiøse, følelsesbetonede mennesker. Og så bagefter har så han tegnet nogle moderne, intelligensbetonede mennesker, ikke? Og de har jo så også forskellige. Men der er der altså de følelsesmæssige mennesker, der har han tegnet mere intuition i deres bevidsthedsstruktur, end ved de intelligensbetonede. Og det tolker jeg lidt derhen, at folk, som er altså mere følelsesbetonede, men altså faktisk også er mere religiøse, og faktisk har en stærkere gudskontakt, en stærkere kontakt til det åndelige, de bliver faktisk lidt mere intuitive. Selvom materialisterne er gået videre i deres intelligensudvikling, den der intelligensudvikling gør også, at så er man meget optaget af fysiske ting og den ydre verden. Hvis man er intelligensbetonet, så er man meget tit interesseret i naturvidenskab, i politik og i at tjene penge osv. Men hvis man er mere religiøs og følelsesbetonet, så går man mere ind i den indre verden, og så får man også mere åndelige oplevelser, religiøse oplevelser, intuitive oplevelser, ikke? Men jeg har jo også tit holdt foredrag i forskellige kredse, og så er det jo nogle gange, man støder på nogle clairvoyante, nogle medier, nogle intuitive, nogle psykiske personer. Og så spørger jeg også tit dem, var det ikke noget for dig at læse Martinus? Nej, det behøver jeg ikke. Jeg får svarene igennem mig selv. Så det er også klart, at altså, hvis man på en eller anden måde, hvis man har haft nogle dejlige intuitive oplevelser osv., jamen det var da nummer et. Martinus siger, ved det han skriver, kan han i bedste fald give os en teoretisk kosmisk bevidsthed. Men det er jo ikke det samme som et selvoplevet. Så vi er sådan set bare ved igennem studiet af Martinus at blive forberedt til en selvoplevet kosmisk bevidsthed, og det er de der studier. Men jeg synes, jo, altså man kan sige, at Martinus har skrevet for de mennesker, som ikke kan få en forklaring et andet sted. Og Martinus fastholder, at jeg har ikke skrevet det her for at lede nogen væk fra den tro eller religion, som de er glade for. Og det er jo vidunderligt at være troende og have fundet den helt rigtige religion. De er lykkelige, siger Martinus. Det er jo fantastisk at have mødt den religion, som er helt rigtig for en selv. Men på grund af de sidste 200-300 års intelligensudvikling, er der nogle mennesker, som ikke kan finde en religion, der passer dem. Altså de kan ikke finde nogen forklaring, der passer dem på grund af deres intelligensudvikling. Og Martinus forklarer så, han har udelukkende skrevet for de mennesker, som ikke kan finde en forklaring andre steder. Personligt har jeg det der holdning, at det man kalder New Age i USA, det er jo meget åndeligt. Men for mig er det altså også meget følelsesbetonet og meget religiøst. Og der findes også mange mennesker, som kan få en masse inspiration af det. Men det er skrevet, siger Martinus faktisk, for ulykkelige materialister og for humane materialister. Der er nogle mennesker i dag, de er vældig humane og rare og venlige. De kan ikke tro på Gud, de kan ikke gå i kirke, de kan ikke have noget med alt det religiøse at gøre, men de har måske været kristne i tidligere liv, det har de måske nok, men de er humane og venlige, men de kan ikke have noget med det religiøse at gøre. Og de kan også komme ind i dødsfald og skilsmisser og sygdomme og problemer. Og så kan de begynde at blive søgende efter en forklaring. Så Martinus siger jo altså, der er sådan set nok af religioner og retninger i verden, men det der mangler på denne klode, det er altså en åndsvidenskab, som forklarer det hele på en logisk og en videnskabelig måde, som kan tilfredsstille, at man kan, altså religionerne siger måske nok sandheden, men det er iklædt en trosmæssig form og en dogmatisk form, som det moderne tænkende menneske slet ikke kan få noget ud af. De vil altså have svar på deres spørgsmål. Men Martinus' hele verdensbillede, og dem, der er interesseret for det, det er ikke fordi, at man skal have sådan være intelligensmenneske eller være intellektuelt betonet. For jeg mener, det Martinus taler om, det er tolerance og tilgivelse og forhold til guddom og forhold til næsten, og hvad har det med moral at gøre, hvad har det med kærlighed at gøre. Altså på et vist niveau, så er Martinus verdensbillede jo så simpelt. Og det er jo gang på gang på gang, han betoner. Det, der drejer sig om, det er at være kærlig. Man skal bare være kærlig. Og så begynder det hele at åbne, så man går frem i det. Og det er også mange, som kan jo
vil jeg nok mene, altså netop ved, at man dyrker Guds forhold og beder om at være til gavn, glæde og velsignelse for andre levende væsener osv., så bliver man altså også meget mere intuitiv. Nu har jeg så kendt Martinus igennem nogle årtier, og jeg synes efterhånden også, at jeg kan se på nogle mennesker, som har været interesseret i den årtier, at det har forandret dem lidt. Det virker ind på dem. Og jeg synes også, noget af det, det virker ind på, det er faktisk, at man bliver mere intuitiv af det. Og det er altså også, vil jeg sige, ved at have den der følelsesmæssige side, og ved at have det der gudsforhold, ikke? Der bliver man også mere intuitiv. Men Martinus mener, bøn, meditation og den slags, det skal alligevel helst være en intellektuel proces. Altså kort og godt en samtale med guddommen, ikke? Men altså i dit tilfælde, jamen, det er da vidunderligt og dejligt. Altså man kan jo ikke få det på en bedre måde, end at få det igennem sin egen bevidsthed, ikke? Altså hvis nu, der er nogen, de har oplevet i sådan en åndelig oplevelse, jeg er udødelig, jeg kan ikke dø, ikke? Al dødsfrygt er forsvundet som duk for solen. De ved bare, jeg kan ikke dø. Det er da en vidunderlig ting, jeg har oplevet. Nogen har også oplevet, at jordkloden er et levende væsen. Nogen har oplevet, at hele verdenssaltet er i virkeligheden udtryk for kærlighed. Det, man før troede var ondt, var kærlighed forklædet. Det er jo noget for at hjælpe os frem og så videre. Få sådan nogle oplevelser, ikke? Jeg kan jo sige, at jeg har set nogle udsendelser med nær dødsoplevelser, hvor der er nogen, der har fået nogle meget smukke. Altså, de er jo lige ved at dø og komme tilbage. Det er sådan en slags, det er lidt i familie med kosmiske glimt, ikke? De møder et kristusvæsen, de mærker, at det er lys derovre, de mærker, at der er nogle helt andre spilleregler på det åndelige plan. Og når de så kommer tilbage, så bliver de ikke det samme menneske igen. De har lige fået lov at kigge ind i den åndelige verden, ikke? De ved, at jeg er udødelig. Det er kærlighed. Der er sådan en kærlighed. Så man kan sige, på en måde er det jo en vældig gave at få sådan en oplevelse, ikke? Det er da virkelig en klap på skulderen, og jeg tror da også tit, at der også kommer til mennesker, som faktisk har brug for sådan en oplevelse. Altså hvis man er lidt trist og lidt ked af det osv., så kan man få sådan en... Nu ikke fordi, jeg skal overhovedet gå ind på det, men jeg kan alligevel ikke være med at nævne det, at Eckhart Tolle fortæller, at han var meget langt nede i kælderen, og var lige ved at helt pakke sammen, og så fik han så den der åndelige oplevelse, ikke? Og det synes jeg også, det kan måske være et eksempel på. Det er jo det, der redder ham, ikke? Altså, så kan man få sådan en stærk oplevelse, ikke? Men det er jo så ikke alle, måske, der behøver sådan en. Men det kan jo være en guddommelig hjælp, at man selv får lov til at opleve sådan af det, ikke? Ja? Er der ikke nogen af de Nobel-videnskaber, der er Nobel-prisen? Det er jo lige, der er jo visse af dem, der tangerer. Ja, absolut. Absolut, absolut. Man kan sige, det er som om, der har den åndelige idé også. Ja. Ja. Den fysiske videnskabelige, ja. De mere og mere har glædet den, ja. Intentioner af mange. Ja. Fordi de bygger det lettere op, ja. Hvis de når til, ja. Og den, mere måske næste kære i måde, ja. Ja, det der bliver nævnt. Det er de gør, altså de kan jo se, at naturkommet sådan noget med bord, man kan være tids til at eksempler, mere eller mindre brugerne, kommer de kære hænder, så det der er blevet sjældent opvokset, Ja, men jeg skal bare lige måske gentage for dem, der ikke hørte det. Det drejer sig altså om, hvad så med de her Nobelpristager, ikke sandt? Det virker også til, at de har nogle oplevelser, der tankerer det, Martinus siger. Og der findes en båndoptagelse af et foredrag. Jeg tror for øvrigt, det er den der CD, der til salg ude i skranken, der hedder Mit forhold til Gud. Jeg tror, det er den, men ellers er det et andet foredrag. Der siger Martinus, jamen altså, Einstein og Bohr, de havde også adgang til det kosmiske. Men det havde de jo, fordi de var mægtige humane mennesker. Så han fremhæver, at de var meget humane og kærlige. Men de var altså også meget intellektuelle. Og det fremholder Martinus helt, at man skal have kærlighed og intellektualitet eller intelligens i balance. Så åbner det for intuition. Og han siger altså, at de har kunnet give videnskaben så meget, fordi de havde adgang til det kosmiske område. Og han taler jo meget ofte, jeg ved ikke, han nævner tit, opfindere, videnskabsmænd og kunstnere. De kan være meget intuitive. Og når de får deres gode idéer, enten som videnskabsmænd eller opfindere, eller også idéer altså som kunstnere osv., så er det faktisk er intuitiv vej. Og lidt humoristisk siger Martinus, man skal ikke tro, at man får et kosmisk glimt eller den store inspiration i et vredesudbrud. Og der blokerer man fra den åndelige verden. Men i et øjeblik af glæde og taknemmelighed over livet og så videre, der kan man få det. Jeg læste en gang om Heisenberg. Det er ham med usikkerhedsrelationen, Heisenbergs. Det er en tysker,
som var oppe og diskutere med Niels Bohr, og Niels Bohr var meget strengt med ham og belærte ham og så videre. Så tænkte jeg, nu må jeg lige have lidt sommerferie. Og så tog han ned på Helgoland, der ligger der i Vadehavet, ikke? Der mellem Danmark og Tyskland. Og så gik han sådan en smuk juni aften, og det var vidunderligt vejr, en skøn sommeraften. Han følte sig så glad og lykkelig, altså han havde en vidunderlig naturoplevelse. Og der kom den til ham. Han er gået og bakset med det problem. Og sådan er det jo også, at når man er i en tilstand af lykke og glæde og tilfredshed over livet og tilværelsen, så kommer de der energier. Og det skulle man måske også sige med de der sygdomme. Hvis man ikke lige kan få den specifikke årsag til en sygdom, så siger man, at han bliver spurgt om, hvad kan man gøre for at undgå kræft? Ja, siger han, det er det samme som med alle andre sygdomme. Altså man skal holde op med at være vred og sur og utilfreds og så videre. Og man skal prøve at se det positive, det lykkelige og det glædelige, det hele. Altså man skal ligesom kunne se, at alt er udtryk for kærlighed, og alt er en fordel for mig. Og, altså man skal have positive og lykkelige tanker, ikke sandt? Og det er jo så altså det, der så at sige også kurerer en, at man har de der tanker. Ja? Ja. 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 Jo. Martinus går ikke så meget op i drømme, kan man sige, men han skriver om det i andet bind af livets bog. Og der taler han så om to slags drømme. Og han taler så om klare drømme og siger, altså det er muligt at tage noget rent materiale med fra den åndelige verden over på det fysiske plan, uden at det bliver blandet op med dagsrester og mudret op med nogle bekymringer, sådan man har på det fysiske plan. Og det kan være en mor i USA, som har drømt om, at hendes søn er i livsfar, og så viser det sig, at han var i livsfar på det tidspunkt. Eller hun drømmer, at han dør. Og, altså, eller det kan være, at man drømmer, at det skal ske det og det, og så sker det i virkeligheden, ikke? Men det... Problemet er, at vi har dårlig hukommelse. Martinus siger, at vi oplever noget alle 8 timer, mens vi sover. Men vores hukommelse er så dårlig, at den kan ikke føre derover. Men så kan man jo så få nogle drømme. Martinus kalder drømmene for en slags bastarder eller krydsninger. Fordi det er en krydsning af en åndelig og en fysisk verden. Man oplever noget åndeligt, men så er der sådan nogle dagsrester, nogle forestillinger fra det fysiske, som blander sig ind i det. Og så bliver det sådan lidt af en krydsning. Men han mener, at i det gamle Egypten, der var det en videnskab med astrologi og drømmetydning. Altså, det var nogle store discipliner, og han medgiver, at der kan laves en videnskab på det. Men det er ikke fordi, at det er obligatorisk, at alle skal tolke og studere deres drømme for at nå frem til kosmisk bevidsthed. Men som Martinus siger, for forskeren er alting af interesse. Når jeg sidder i dagligstuen op i Martinus Center Klint, så sidder jeg og læser i Ekstrabladet og Anders Andbladet og sådan noget. Så kommer der en, der siger, Gud, kan sådan en høj foredragsholder læse sådan noget? Hvad skal man svare? Ja, for forskerne er alt af interesse. Det er da interessant at se, hvor dårlig en film... Ser du sådan nogle dårlige film? Ja, det er da interessant at se, hvordan man kan lave en dårlig film, og hvorfor den er en dårlig film. Altså, alt har da et interesse for forskeren. Men det var bare lige et citat, jeg har nappet fra det sted, hvor Martinus skriver om drømmene. Men det, Martinus så mener, det er egentlig, at vi behøver ikke nødvendigvis at grave i vores underbevidsthed for at få det frem. Ikke? Men det, der er så fantastisk ved drømme og drømmetydning, ikke? Det er, at vi får en information om os selv i drømmene, som vi ellers ikke har adgang til. Det er altså at sige, at der kan komme noget information, hvis man er en dygtig drømmetyder og noterer det ned. Så kan man få nogle informationer om sin underbevidsthed, som kan gøre, at man måske kan løse nogle af de problemer og spændinger og konflikter, man har. Men, siger Martinus, man behøver ikke at fiske i det underbevidste eller det ubevidste. Og der har jeg sådan en analogi. Hvis man nu sidder i en skoleklasse, og så er der en dør ind til klassen ved siden af, så hører man, hov, det er en højrystet lærer derinde. Jeg kan næsten høre, hvad han siger. Jeg kan lære en lille smule af det. Men så følger jeg jo ikke med i det klasselokale, hvor jeg selv er i. Så, og der er der så Martinus mener, at man skal da følge med i den undervisning, det bliver givet i det klasselokale, hvor man selv er. Og der mener Martinus, vi er sat her på det fysiske plan, fordi vi skal lære noget her. Og der var der så, ligesom jeg sagde før, sådan lige kom til dig, at alt det, jeg oplever i mine drømme, det er mit drømmeunivers, det spejler mig selv. Jamen prøv så en gang at tænke sig sådan en idé, Martinus har. Det omgivende univers er spejl på mig selv. Og derfor mener Martinus så, at man behøver ikke nødvendigvis at fiske i det underbevidste eller ubevidste, fordi den ydre verden giver mig så meget information. Men det er folk ikke, tænker ikke på, fordi alt, hvad I andre siger, det er faktisk drømmetydning. Altså på den måde, at man skal tolke, så man behøver ikke at gribe til det underbevidste eller ubevidste, fordi vi er bevidste på det fysiske plan, og vi får så meget undervisning på det fysiske plan, men langt de fleste er ikke klar over, at der bliver undervist.
Det er ligesom, hvis læreren går ind i klassen og begynder at undervise, så render de rundt og smider kridt og papirkugler på hinanden og vælter stolen og render rundt. Så lærer de jo ikke rigtig noget, men de har ikke lagt mærke til, at læreren var kommet og var gået i gang med undervisningen. Man skal være klar over, hov, der er en lærer. Undervisningen er i fuld gang. Og det er jo det, Martinus skriver om livets direkte tale. Vi er i en skole. Den fysiske verden, det er en skole. Undervisningen er i fuld gang. Og så gælder det om at lytte på det. Men hvis man er inspireret af det, så skal man da endelig studere drømmetydninger. Der og så der bagefter, ja. Jamen, det er bare i forhold til det, jeg sagde før, ja. At der var lukket for Martinus, der var det så åbent for mit vedkommende, fordi at der var nogle ting, ja, altså jeg fik sådan noget posttraumatisk noget, ikke? Ja. Altså, der var nogle meget mørke ting, der skulle hentes fra. Ja. Det kom af sig selv. Jeg havde så gudskelov en dygtig terapeut, der kunne hjælpe mig, ja. Der ikke var havnet ude på Nordvang. Men der vil jeg så sige, at det var et nødvendigt onde, ja. Og det var det, Martinus har lært det. Jeg havde lukket for bogen, ja. Men vidste godt, at det, der kom her til mig nu, det var noget, jeg skulle være bange for, fordi det var meningen. Ikke noget, jeg skulle flygte fra, men det var ikke noget, som jeg kunne styre selv. Ja. Det var ikke noget, jeg bevidst hentet frem. Det var det, jeg synes, der var meget modsomt. Altså, ja. Ligeså vel som det gode, ligeså vel som Martinus' kosmologi for mange år siden kom ind i mit liv, så kom det andet også ind. Uden at jeg overhovedet behøvede at gøre noget. Altså, jamen, jeg kan godt jeg bevidst ikke gravede efter tingene, kan man sige. Det kan jeg kan godt følge dig i det, og jeg kan godt forstå det, for jeg har også læst et stykke af Martinus, jo et stykke 126 i Livets Bog Bind 1, som handler lidt om det. Og det handler om, at man har haft en stor lysoplevelse. Og så... Nå, jeg håber, det er jo lyst først. Nå, sådan opfatter jeg. Altså, du har en god oplevelse først. Nej. Nå. Altså. Da jeg ikke kunne læse Martinus mere. Ja. Der var lukket. Ja. Så skulle jeg noget andet. Jo. Nu taler jeg jo lidt, det er måske egoistisk, ikke? Men altså. Nej. Jeg skal sige, der åbnede sig et mørke i oplevelser. Og det, jeg hæfter mig ved det, det var første gang, du sagde noget. At du har haft en kosmisk oplevelse. Nej, ja, med modsat fortan. Nå, okay, med modsat fortan. Okay. Okay. Nej, men altså, selvom det så ikke er helt det samme som i 126, så vil jeg lige nævne det. Og det er, at folk kan have haft en meget positiv åndelig oplevelse. Og så kommer de så tilbage til den grå hverdag igen. Og så længes man efter at komme tilbage til det lys, man oplevede før. Men så er det som Martinus siger, jamen vejen tilbage til lyset er, at man bliver... for færdigudviklet nogle af de ufærdige sider. Så hvis man har oplevet lyset og vil tilbage til lyset, så er adgangskortet for at komme tilbage til lyset, at man afvikler nogle af de dårlige sider. Og dem bliver man bevidst i, ved at komme ind i alle de problemer. Det er jo en slags udrensning. Så oplever man smerten og lidelsen, det er jo forkert. Så får man udrenset mørket, og det der. Og så er det jo vejen tilbage til lyset. Så kan man måske få en lysoplevelse igen, og så melder hverdagen sig igen. Og det er så fordi, at vi har mange forskellige bevidsthedssider, men hvis faktisk man er inde i en glad og en lykkelig og tilfreds epoke, og så ligger de andre sådan lidt på standby, så kan man faktisk godt få en dejlig oplevelse. Ikke? Martinus siger lige frem om karmabuer, altså en ubehagelig skæbne, den kommer ikke tilbage i en periode, hvor man er glad og i godt humør og i balance. Men hvis man er ude af ligevægt og ude af balance, så har man en svækket aura, så at sige, så kan den ubehagelige karma slå igennem. Og han siger lige frem, at det kan måske være det, der ligger bag det der talemåde, at en ulykke kommer sjældent alene. Altså man er helt ude af balance, hvis man, det er ligesom håndbold og fodbold, der er for store huller i forsvaret, og så suser alle mål, man bare ind. Og sådan er det så altså, man skal have den karma, man skal have, men det kommer ikke tilbage i den periode, hvor man er i harmoni og lige væk, fordi så har man sådan. Men vi har en lang række ufærdige sider, og når vi så har løst et problem, det var da dejligt, så er det overstået. Så går der bare et nyt problem. Men så løser vi det, og så er det overstået. Og det sidste, så er alle problemerne løst. Og så er det så, man bliver human og kærlig. Du havde en markering før, kan du huske? Jeg vil bare, jeg mener, Martinus har sagt, i forhold til det der med at tro, at der er nogle mennesker, som ikke har evnen til at tro. Præcis. Og det må jo så have noget, altså i forhold til den dialog, du havde lidt tidligere, så tænker jeg, jamen, så må det vel have noget med talentkerner at gøre. Ja. Men så snakkede du om, at man så har været meget religiøs måske tidligere liv, eller jeg ved ikke, om det
det så hænger sammen, men der bliver jeg bare lidt forvirret. Ja. Så måske kan du uddybe lidt det der med, at man ikke har evnen. Altså det, ja, det håber jeg da. Det tænker jeg hænger sammen med det, at altså, ja, med den der djævelbevidsthed, ja, og måske blive lidt for meget i sin intelligens. Ja. Det er godt. Det bliver altså spurgt ind til det her med evnen til at tro, og hvordan det stiller sig det, og det kan sådan være både på den ene og på den anden side. Og Martinus, han gør altså gældende, at religiøsitet og evne til at tro, det er i første omgang en følelsesmæssig, instinktmæssig kombination. Og man kan gå helt ned til, altså, hvad skal man sige, naturmennesker. De er på en måde religiøse. De kan mærke, at vandfaldet er levende, de kan mærke træet er levende, de kan mærke, der er en ånd i solen og i skoven osv. Og det ser man med mange naturmennesker. De er altså meget religiøse. De ser ånder overalt. Altså for dem så er hele universet jo levende. Ikke? Det ligner en fisk, og det ligner en bjørn og en løve, og det er levende væsener. Folk i dag synes, det er meget naivt. Næh, det opstod ved Big Bang, det opstod ved tilfældighed og eksplosion og sådan noget. Det er en meget bedre forklaring, og det er dødt alt sammen. Men, siger Martinus, de der naturmennesker, de er faktisk på det punkt nærmere den kosmiske sandhed end materialisterne. Fordi hele universet er levende, kloden er levende, solsystemet er levende, Mælkevejen er levende, hele universet er levende, alt er belivet. Men de mennesker, der er naturmennesker, de har det altså af instinktiv vej. Og han siger altså, religiøsitet er en kombination af instinkt og følelse, og det kommer altså helt nedefra. Og når det er instinkt, så er det noget, der er automatisk. Og det vil for eksempel sige, de ved, at der findes en Gud. Nu ved jeg ikke, om der er måske også nogle nye her, men Martinus taler altså om forskellige udviklingsspiraler. Altså man har en ordentlig omgang i den åndelige verden, og så går man ind i den fysiske verden og bliver perfekt. Og så går man ind i den åndelige verden og der i lang tid. I den åndelige verden, der har man kosmisk bevidsthed. Der er man et med Guds bevidsthed. Og man er det i de åndelige verdener så lang tid, at det bliver en ren automatik. Og den automatik, man har med sig fra et tidligere spiralkredsløb, det er den instinkt, der gør, at man er så sikker på, at Gud er der. Det er simpelthen bare så indgroet. Man ved, at der er en Gud. Det, man behøver ikke engang at diskutere det. Og også der, så begynder det også selv med Bibelen og Koranen og så videre, selvom det er humane religioner. Så er det sandt, fordi det står i Bibelen, det står i Koranen. Ikke? Det vil sige, det er ikke en intellektuel erkendelse, det er ikke en forståelse. Det er en naturlig indbygget instinkt og følelse. Selvfølgelig er Gud, altså i virkeligheden er det for dem jo totalt irrelevant at diskutere, om Gud eksisterer eller ikke eksisterer. Jeg ved det, jeg kan mærke det, jeg kan føle det. Denne evne til at tro, den bliver ødelagt af intelligensen. Der begynder denne evne at aftage. For med intelligens, så må vi have en logisk forklaring. Hvorfor er det sådan og sådan, og hvorfor er det sådan og sådan? Så var der et jordskælv i Portugal i 1700-tallet, hvor der var tusindvis af gode katolikker, der døde. Så spørger man jo så paven og kirken, hvordan kan det være, at en kærlig Gud lader 20.000 gode katolikker dø? Ja, Guds vej er uransagelig, og det var nu engang Herrens vilje. Så er der nogen, der siger, den der forklaring kan jeg ikke bruge. Og sådan bliver det så mere og mere. Jo mere intelligensen udvikler sig, jo mere forklaring vil man have. Og derved bliver evne til at tro ødelagt. Det, man har jo så tidligere som naturmenneske og i sin udvikling, så har man jo haft en stærk tro. Ja. Så man har jo, altså det ligger jo i ens, ens evne. Ja. Man har jo haft den evne og haft den med sig. Ja. Men så bliver den så ødelagt. Altså, ja. Ja, der er lidt problemer med det. Hvordan kan det være, at den der evne bliver ødelagt? Ja, altså det er faktisk sådan, at vi har nogle spiralkredsløb, og der får vi kosmisk bevidsthed. Når vi starter på en ny spiral, så lever vi på resterne af den gamle kosmiske bevidsthed. Og den er degenererende, og den er forsvindende. Den bliver ikke ødelagt, men den degenererer og forsvinder. Og meningen med den fysiske verden er, at vi skal opbygge en ny kosmisk bevidsthed. Og så kan man altså sige, trosreligiositeten er resterne af den gamle spiral. Men nu er vi så ved at udvikle en ny kosmisk bevidsthed. Og derfor kommer vi ind i en ny kosmisk religiøsitet. Men det bliver så baseret på Martinus' forklaring. Der bliver Guds forhold en intellektuel proces. Der kan man tolke livets direkte tale. Der kan man tolke karma. Så begynder man at tale med Gud. Så der er sådan lige et nulpunkt. Og det er der, hvor man er ateistisk, materialistisk, menneske, der går selvmord. Men det er det, dyrene
skal ikke blive ved med, eller de levende væsener skal ikke blive ved med at handle på automatpiloten. Vi skal opbygge en ny bevidsthed. Vi skal blive selvstændigt tænkende væsener. Vi skal få en ny kosmisk bevidsthed. Og så er det mærkelige ved det, at de krydser hinanden lidt, ikke? Altså den gamle kosmiske bevidsthed er døende i form af de trosreligion, det vil uddø. Og så er der ved at komme noget nyt op. Og det bliver så det nye kosmiske, fordi det kulminerer jo med, at man får kosmisk bevidsthed, hvor man smelter sammen med alle andre levende væseners bevidsthed, og smelter sammen med Guds bevidsthed, man får univers bevidsthed. Så det er det der mærkelige. Men det korte svar er altså, at den religiøse evne er et gammelt instinkt, vi har med os fra en primitiv tid, og det vil altså degenerere i kraft med, at du udvikler en reflekteret intellektuel tænkning. De to ting kan ikke, du kan ikke altså både tænke reflekteret og så handle automatisk. Den store forskel på mennesker og dyr, det vil man jo sige, det er intelligensen, det er tænkningen, ikke? Dyrene kører stadigvæk på automatikken og automatpiloten, og det gør man også på det religiøse område, så længe man har evne til at tro. Men så skal man altså i gang med det nye. Så efter denne ateistiske materialist, der kommer der en ny kosmisk religiøsitet, men den bliver fuldstændig personlig. Der skal ikke være pave og præster og Buddha, og så man skal følge osv. Det bliver bare mit forhold til livet, mit personlige forhold til livet og til omgivelserne. Der skal ikke være nogen mellemmænd, der skal ikke være kirker og ceremoni og præster og så videre. Det er bare med, hvordan taler jeg med livet, hvordan taler jeg med universet. Og der kommer så en ny kosmisk religiøsitet, men den er underbygget af intellektualitet og forståelse og tænkning. Og den ny er ikke baseret på instinkt og automatik, fordi der er man ved at bygge den nye kosmiske bevidsthed op. Men når den så er bygget op og brugt, så bliver den engang til instinkt i næste spiral. Ja. Men altså, jeg tror, det paradoksale er, at den ene dør gradvist ud, og den anden begynder at vokse op, så de krydser næsten hinanden, ikke? Men det er vel i det her spiralkredsløb, at vi har været meget troende tidligere, så langt går man vel ikke fra, at vi jeg tænker bare, at det er jo rigtig mange liv, man har levet, hvor at de fleste mennesker har været meget troende. Ja. Og nu er der en meget stor del, som ikke rigtig tror, men som er blevet, hvor talentkernet er blevet degenereret. Ja. Men det er jo det her spiralkredsløb. Ja, både ja og nej, altså det er helt klart, at man kan ikke... Ja, men altså startkapitalen i den nye spiral, det er de evner og talenter, man har i den gamle spiral. Ikke? Når du går ind i den her nye spiral, så går du ind med en automatiseret gudsbevidsthed, en instinktiv gudsbevidsthed. Den har du med dig fra den tidligere spiral. Men den giver sig udslag i, at du får mange inkarnationer som troende. Men altså... kapitalen, altså nogle gange siger man, at hvis man skal lave et firma, skal man have en startkapital. Og hvis man skal have en startkapital i spiralkredsløbet, ikke, så går du ind i spiralkredsløbet med en instinktiv fornemmelse af, at der er en Gud. En automatisk fornemmelse. Den er så sikker, der er en Gud til. Og det er det, du har med dig. Og det virker åbenbart så stærkt, og det kan bruges sådan, det tager så lang tid. Eller, altså, du kan leve på den kapital i mange liv og blive ved med at tro og tro og tro. Ja. Kan man ikke sige, at det bliver en mere indre proces? Ja. Jo, altså du siger, at det bliver en mere indre proces, men det bliver altså også, man tænker lidt mere over det, man forstår det lidt bedre. Man forstår det lidt bedre, men det er jo fantastisk at kunne være udsat for de værste katastrofer, de største ulykker. Og så siger man bare, nå ja, men det må være Guds vilje, det er Herrens vilje. Og så fortsætter man, uden at blive deprimeret og brudt ned. Ikke? Der er en enorm styrke og en enorm kraft i at kunne tro, og det er jo meget... Jeg kan huske der fra min barndom, vi så en film, jeg ved ikke, hvem det hed, Fiskerne eller sådan noget. Det var der, og så druknede jo både manden og sønnen, og det er så trist og så videre. Men de var jo så indre missionsk og så stærkt troende, ikke? Jamen det var Guds vilje, det var Herrens vilje, og så går livet videre. Jamen det er da en fantastisk gave at kan tage det på den måde, ikke? Men der har været nogle undersøgelser på de der traumeklinikker, f.eks. på Rigshospitalet. Det viser sig, at religiøse mennesker er bedre til at komme ud af sådan et traume end materialister, der synes, det hele er tilfældigt, uretfærdigt og meningsløst. De har faktisk svære ved at komme ud af det. Det kan man vise ved sådan nogle... Men ikke bare religiøse mennesker, men mennesker, der tror på noget større. Ja,
Ja, det kan også være, at man havde en chance, som Martinus interesseret, at komme lidt nemmere ud af det. Ja. Jeg tænker også på muslimer, de går jo lige fra selvbordet, fordi de er som troende. Ja. Der bliver sagt, at muslimer gør selvmord, fordi de er troende. Men altså, jeg kender ikke, altså alligevel så vidt, som jeg nu har forstået, så er altså islam jo en human religion. Jeg ved ikke, om de har 5 søjler, og de beder, og de gør en masse ting for at blive humane osv. Jamen, jeg så også lidt i fjernsynet nogle gange, om nogle af dem der, der var selvmordspiloter der, ikke? Og det var jo alligevel også mennesker, som havde været overvejet tidligere at gøre selvmord, og gøre selvmord i deres ungdom, og ikke sådan var helt i balance. Hvis der var nogle muslimer, som virkelig var harmoniske og velfungerende, så går man ikke i tanker af. Så nogle gange er det jo næsten også sådan en slags selvmord hos mennesker, som måske ikke er helt lige vigtigt osv. Jo, men altså jeg tror også, at det vil jeg ikke. Altså jeg kan jo ikke bevise det, men jeg tror også, at nogle af de mennesker har haft et hårdt liv, et svært liv, og det alligevel er kommet så langt frem, at de nogle gange har overvejet at gøre selvmord. Jeg var engang nede og holde foredrag i Tyskland, og den ene af mine værtinder, hun kørte Mercedes med 180 i timen, og den anden, hun kom over 200 km i timen. Så det er jo godt, at man føler sig tryg og beskyttet, men så sagde jeg til hende, der kørte over 200 km i timen, har du aldrig tænkt på at gøre selvmord? Og det måtte hun jo faktisk indrømme, hun havde, og altså, hun havde tænkt på det i ungdommen osv. For jeg har nemlig læst sådan en artikel om, at mange af de der, som kører helt vanvittigt hurtigt, ikke? At de har faktisk i ungdommen haft tanker om selvmord, ikke? Altså på en eller anden måde, så er det ikke helt ud af systemet. Altså at det er en eller anden spænding, eller den der mulighed må godt stå åben, at man kan dø af det, ikke? Altså det er ikke lige Martinus måske, men det er altså min fornemmelse, at dem, der kører, altså fartbøler, ikke også, de har lidt af selvmord i sig, altså, som jo er en ubalance, og jeg tror bestemt... Så har det stadig troen. Det er der jo... Jo, men altså, jeg mener, de der, som er selvmordsbomber, ikke? Jamen, altså, de er ikke repræsentative for den humane religion, men altså, det er rigtig nok, at så... Jeg tror heller ikke, det er altid, fordi de tror på, at de får 80 jomfruer, når de dør. Jeg tror også, det kan være had til de mennesker, altså, at det er ren krig. Men altså, det er bare min spekulation ved det, altså, at det er jo ikke islam, det er jo ikke det, der karakteriserer det hele. Men de der selvmordsbomber, mener jeg, det er min private opfattelse, at det er mennesker, som har været uligevægtige, som har overvejet at gøre selvmord. Og derfor er det nemmere at lokke dem til at gøre sådan noget. Hvis man virkelig var human og kærlig ligevægtig, så ville man ikke overveje at stille sig til tjeneste ved at være selvmordsbomber. Det er jo meget, altså der er en der, Arne Lund har skrevet en bog, at altså, de lige for bare det er jo presset ind i dem, at de skal tro på alle. Og ja, ja. Altså, de er jo utroligt troende, og de er bange for, hvis ikke de gør alle de der ting. Ja. Så bliver de straffet, når de dør og sådan noget. Ikke? Så der er jo mennesker, der stadig har en meget stærk tro, religiøs tro. Men det er også der, det slutter nogle gange. Sådan, altså, det bliver talt om, at børnene bliver presset og tvunget til at tro. Ikke? Det har vi i Danmark og har haft. Der har været indre mission, og der har været pietister og alt muligt. Og så er der nogle børn, de er blevet tvunget til at gå i søndagsskole. De er tvunget til at gå i kirke. Ikke? Og det går altså bare til en vis grænse. Så reagerer de voldsomt imod det, og får næsten altså røde knopper, alt hvad har det med religiøse at gøre. Ikke? Så hvis mennesker har været udsat for religiøs tvang, altså at de bliver tvunget ind i det, så reagerer de meget voldsomt mod det religiøse. Ikke? Og det er jo derfor også, at Danmark ser sådan ud, som den ser i dag, med mange mennesker, som er meget materialistiske og meget ateistiske, og som næsten altså har hånlige bemærkninger over for de religiøse, altså i den grad støder det fra sig. Og det er på grund af det der religiøse tvang. Men så længe man selv er på den bølgelængde, så accepterer man det jo. Så er man jo med i det. Men man kommer faktisk ud af det, ved at man er selv kommet så langt, så man kan ikke acceptere det der. Altså det vil jo faktisk også sige, at man er begyndt mere at tænke selv over systemet, så kan man ikke acceptere den tvang, og så kommer man ud af det. Men jeg kender ikke detaljerne, men Martinus siger, at i princippet, så går alle mennesker igennem det samme. Han har jo så skrevet noget om jødernes historie og deres udvikling i livets bog, bind 6. Men så for at Og så siger han, det jøderne har gået igennem, det er jo principielt det samme, som alle går igennem. Ikke? Og så det muslimerne har gået igennem, jamen, det er jo princippet også det samme, der går igennem. Ikke? Og så vi går jo, så at sige, igennem det samme, så det er ikke nogen, der er dårligere eller bedre eller værre end andre. Vi er der bare på forskellige tider. Jeg mener bare, at der er jo også noget rart i deres tro på den måde, at de
Ja. De kommer lidt nemmere gennem livet, så længe de har det. Jo, det er en stor gave, det er en stor velsignelse. Nå, ja. Vi er ved at være kommet til vejs ende. Ja, jeg tror det. Jamen, så vil jeg bare sige tak for i dag. Tak for interessen.